Ja, men vi spiller på PvP Fest, er det ikke? Jo, PvP Fest. .com. Jeg tager den. Men hvad skal vi spille? Skal vi spille PvP? Det er Prøv lige det. vent, jeg gør lige noget. Hallo? Kan I høre mig? Ja. Sådan. Ja. Wow. Der er en admin. Ja, han skrev. Chop, han er gået. Der er også en med rød skrift der. En admin. Der. Er I med på at gå ind på PvP? Jeg kan ikke se det hele skriften på de dumme skyer. Hvor er PvP henne? Den er lige her. Jeg kan ikke se mig. Jeg skal lige gøre noget. Okay, jeg har fundet den. Ja, det er bare Diamond Swordet. Hvad er Boom så for noget? Skywars. Og PvP forskelligt. Det der overpower PvP. Med Titi her! Med Titi her! Skal vi gå ind? Ja. Ja. Vi går ind. Jeg lækker. Det gør jeg. Nej, han er diamond! Jeg lækker. Jeg lægger ikke mere. Altså, du plejer ikke at lægge med en ny seje computer. Prøv at komme herned. Prøv at se, jeg tror der er noget sejt hernede. Jeg tror det er PvP. Du med, nej. Hvor i alverden? Lomme og Fischer, Moritz, jeg er her. Heroppe, jeg hopper på den her bag dig, Anton. Jeg fik en diamondhjelm. Jeg fik en diamondhjelm. Oh my god. Der er drop party. Please drop ting. Nej, Blomme. Prøv at komme herud. Blomme, spil med mig. Diamondhjelm. IV. Hallo, Chuck, jeg fik en diamondhjelm med beskyttelse IV. Anton. Nej, han døde. Vi hoppede ned på et langt sted og landede. What? Hvordan kunne han overleve, at han hoppede ned? Det er fordi, der er fight, der døde. Den landede på land. Det slår dig. Jeg fik en til diamondhjelm. Jeg har fået 2 diamondhjelme. Jeg har fået 2 diamondhjelme nu. Jeg vil have en. Beklager, jeg deler ikke. Okay, jo, måske. Men coming, maybe. Løb for lige. Vi skal lade dem dræbe hinanden, og så kan vi... Jeg er oppe på bjerget. Jeg løber op. Vil I ikke vente på mig? Jo. Huh? What? Anton, hvor skal du hen? Så kommer du når anden. Jeg er fight. Wow, jeg lagger lige nu. Hey, der er en uden armor med et opgraderet diamond sword. Jeg døde. Med mig, Anton. Skynd dig, følg med mig. Det kan du skrue lidt op. Jeg kan ikke høre dig. Kan du høre mig nu? Næh. Der er en mærkelig gut efter mig. Hvad vil du? Chuck, man kan overhovedet ikke høre dig. Det mener jeg ikke. Jeg er faktisk ved at blive træt af at få diamondhjelme. Jeg har lige fået en til. Jeg er ved at blive træt af at få diamondhjelme, faktisk. Jamen, hvorfor har alle sådan noget enchanted armor, det snyd? Jeg har lige fået en til fucking diamondhjelm, Blomme. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, så de kan høre mig. Vi skal bare være lidt stille. Nej. Jeg ved, hvor der er en uden armor med et opgraderet diamond sword. Ja. Skal vi ikke have et opgraderet diamond sword? Så mødes med mig ved søen her, hvor hun ved, så kan vi... Jeg har også lige fået helt fuld diamantarmor. Du er høj, Blomme. Nej, jeg ved, hvordan man gør. Jeg har 3 hjelme. Ej, som kit starting. Standard. Lidt. Min fejl. Kit. Standard. Hvad skal jeg bruge standard? OMG. Ja, du får også en god ting. We are ready to fight. Lille baby, er du? Hvordan staver man til standard?
Du staver standard, det kan du lytte dig frem til. S-T-A-N-D-E-R. Nej, D-A-R-D. Standard. Kom altså, vi hopper ned på samme tid. Jeg får ikke noget. Blomme, jeg har hoppet ned. Lille B, prøv at komme hen til skiltene. Jeg har Hvad stod det der? Jeg har fået det. Okay. Altså, et optager du stadig. Ja, jeg optager stadig. Prøv at skrive stråstrik kit op. Hvad sker der så? Så får man jo tingene igen, bare lidt bedre. Gør man bedre? Ja, man får tingene igen, bare bedre. Ja, 2 sekunder. Jeg skal lige hurtigt gøre noget. Anton? Ja, man får tingene bedre. Ja. Kan seerne godt høre os? De der smukke seere måske? De ved godt, jeg er mega sej. Det ved de nok alle sammen. Det ved de ikke. Jo, det gør. Kender dig ikke engang, Tobias? Jo, det gør. Nej. Jeg mødte den rent faktisk i 1995. Okay, undskyld. Altså, halvdød. Jeg lægger lige alt det andet, jeg har i kisten. Jamen, du kan jo næsten... jeg tror da bare, du kan skrive det hver dag, Tobias. Ja, hver dag alligevel. Hvis jeg ikke har lyst hver dag. Altså. Så er jeg her igen. Why? Jamen, jeg kan godt spille, jeg skal bare lige putte min taske ind i skabet. So I'm here again. Okay, prøv at så stråstreg op. Hvordan så får du tingene bedre. Altså, OP. Er det OP? Nej, jeg mistede mit sværd. Er der en, der har et sværd, jeg må låne? Skal man skrive skråstreg kit standard op? Nej, bare skråstreg op. Kit op. Kit op. What? Så får du tingene bare en bedre i alting. Undtagen de sværd, det er det samme. Er der ikke en, der har et sværd, for jeg mistede mit andet for? Jeg har 2. Jeg har 2. Det har jeg også. Er der ikke en, jeg får i dag? Du må gerne få begge mine, hvis det skulle være. Mit det er meget privat. Mit det er slet ikke privat. Du kan bare tage det, hvis du vil, Blomme. Du siger mit bare det Mathias, mit det stinker. Det er derfor. Mit det stinker. Hvad? Jeg buggede sygt meget. Jeg hoppede, så stod jeg stille og stirrede. Anton, hvor er det? Jeg har lige hoppet ned. Jeg hopper også ned i søen nu. Hvis I vil møde mig. Jeg har slet ikke noget sværd. Har du ikke? Nej. Fik du heller ikke et, da du sagde skråstreg kit op? Jo, det er det sværd. Hvad? I ser gutter, hvor er I? Nå, ja. So just like me. Jeg har ikke noget sværd. Der er en, der er efter mig. Jeg har det fint. Jeg hopper lige ned i vandet, og så kan vi lege lidt sammen. Og jeg vil gerne... Hvor er I henne? Jeg er bange. Så jeg hopper ned i vandet nu. Hej, Blommehuds svær. Noget sværd, det er sygt ned. Og der bliver droppet fuck, har I jeres fulde der? Og så Blomme. Ja, jeg fik et diamond sword. Jeg fik en potion. Jeg vil gerne have en bøf. Jeg har en potion. Jeg har en fuld potion. Hjælp. Jeg bliver angrebet med mine overpowerede ting. Hjælp. Hvor mange synes, det er bedre at have en bøf lige nu? Få en bøf lige nu. Jeg døde. Jeg overlevede. Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg blev Job, det er også lidt for sent, fordi jeg er død nu. Hey, du der. Du skal ikke gribe mig. Jeg dræbte ham. Jamen, vi ses, gutter og gudinder.